Velkommen til kunstkalenderen. Der er en ting, der altid har undret mig med det her maleri. Prøv en gang at kigge på vinduet. Prøv at kigge på gardinerne på vinduet. Og så prøv at kigge på gulvet nede i refleksionen af vinduet. Man ser gardinet, men kun en lille del af gardinet. Hvorfor nu det? Er det fordi, at hos Hammershøi har lyset fortrinsret? Det er jo ikke en hemmelighed, at lyset spiller en fremtrædende rolle i Hammershøis værker. Så når vi kigger på lysindfaldet i vores maleri og kan ane, at gardinet kun fylder en lille smule og ikke er en til en i forhold til vinduet, så må man sige, at vi er jo i lysets tidsalder på det her tidspunkt. Det skyldes jo Niels Finsen, som arbejder med lyset. Han havde selv dårlig hjerte og kunne mærke, at han fik det altså bedre, når han kom ud i solen, og udarbejder jo så en form for lysbehandling, som gør, at han i 1903 modtager Nobelprisen. Inden for kunsten var der også fokus på lys, på udendørslivet, det vitalistiske, som man kalder det. Og en af de grupperinger, der var, det var helenerne, hvor Svend Hammershøi, altså Wilhelm Hammershøis bror, også var med. Så det var noget med ikke så meget tøj på kroppen og dyrke kroppen og dyrke lyset, solen, det udendørs. Og en kunstner som Willumsen, som Hammershøi anerkendt og respekteret meget, meget højt, var jo også en af dem, som pegede på det vitalistiske, på livet i sine værker. Jeg har ved bjergbestigersken et nyt kvindebillede er skabt her, og pendangen er den lidt nørdede mandlige fysiker. Men det var en tid, hvor kroppen og udendørslivet ligesom væltede ind, og det er jo i 1896, at de moderne olympiske lege bliver genstartet. Jeg har taget Carl med her. Han vandt guld i fire discipliner. Gymnastik, atletik, vægtløftning og brydning. Lyset inden for fotografiet er jo også i spil. Og vi har kigget på det tidligere med en kunstner som Valdemar Schönheiter Møller, er det jo tidligere at se, hvad vil der ske, når vi arbejder med meget lidt lys og meget mørke, og hvad sker der jo, hvis man ligesom hælder lys ind. Det bliver et andet udtryk, og det er jo ikke et spørgsmål om, når det dur ikke, det er overbelyst eller underbelyst, det er simpelthen et spørgsmål om, hvordan får vi lyset til at være en del af en person i en portrætgengivelse. Så har vi det her, og det er jo et billede, jeg selv har taget. Ja, det synes jeg bare skulle med. Jeg er jo vild med lys og skygge, og især når det gør noget af det her. Så på spørgsmålet, hvorfor i alverden ser vi ikke så meget af gardinet, det er fordi, at vi er i lysets tid, og Hammershøi udtalte også på et tidspunkt, at for ham er det væsentligste, det er dels linjer, og så er det lyset. Og man må sige, at den måde, han arbejder med det på, er der jo altid noget. Der er aldrig ingenting.